Hallo, hallo. Hvad så, bror mand? Ligger på. Hvad for noget, bror mand? Du er ikke bro. Jeg har bare brug for noget fred og ro. Bare lad dem snak, bare lad dem bagtale, mens jeg indgår endnu en aftale. Mange forbindelser, endnu en travl dag. Masser af kvinder, tænder Joanna som manister. Reglerne for turen, hvad er det? Der er reglerne for turen. Ikke nogen piger, ikke nogen speedos, ikke nogen badebukser, ikke noget som helst. Og hver morgen, så skal der blive skrevet det her på hans arm, om og om igen. Hvad skal du så bade i? Og husk solcreme før. I love my Latina girlfriend. If lost, contact 60 61 94 01. Unless you are a girl, I am crazy Latina girlfriend. Hun siger mumler for mig, når jeg er ramt, hun har ret. Der er alligevel ikke noget, der behøver at blive sagt. Og så længe jeg tropper op, og der er værst er belagt. Skal de nok gå off af skejsen og prøve det strand. Det er min. Skal vi lige skåle for en god tur? Skal vi skåle for kulturel forskel i vores vennegruppe? Så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en ny video. Det er her fra kanalen, sammen med alle gutterne. Vi er fucking egen napper. Det bliver fucking fedt. Det bliver bytur. Det bliver det hele. Det bliver, ja. Jeg forklarer lige, hvad der skal ske. Vi laver spin the wheel. Okay. Om værelser. Spin the wheel om værelsesfordeling. Hvad sker der? Fuck. Baby skal ikke have, det har fået for meget store. Nej, det vil. Ja. Nej, det er baby. Ja, tak. Kom nu lidt, baby. Så er det 50-50 nu. Du ved godt, hvad for det, vi skal. Ja. Jeg græder ud. Det er godt. Nej. Nej. Der er nat. Fuck jer, man. I skal sove på det her snorteværelse, mand. Fuck jer. To the left next time we can. Left. Yeah. Left. Hvordan kan det være så varmt? Det her kamera holder ikke varmt. Det er På grund af jordens krumning rundt om solens akse hele tiden. Hvordan ser det ud? Nej, det er sgu da okay. Der er sgu da masser. Og så bestilt gyro. Fucking fries. Drengene og fries. Der er nogen, der ikke har. Skal du have noget? Fakta. Du burde lukke købe en solcreme. Burde vi købe en solcreme? Jeg har en, men jeg ved ikke, hvor meget der er i. Jeg har faktisk 30, men jeg ved ikke, hvor meget der er i det. Jeg kunne godt lige overveje at købe en kasket. Drengene er sultne. Prøv at se, hvordan de kigger. Hvad er vi ude i? Der er sgu ikke noget der, så vi tager sgu en taxa til Lidl. Så er det ret lille. Hvordan er der med den her? Så er der altså klar til Breezers stafet. Kommer til at være 2 hold. Svømme ned, bunden, tilbage igen. Næste bytter igen. Og det gør vi 2 gange. 2, 3, 2, 1 nu! Hey! Fuck, de sprøjter meget. Kom så med! Kom nu! Du skruer! Har du ikke startet? Mikkel Bøsse, mand! Du er langsom! Sig stille, du bøsse. Bøsse med! Nej, svin! Og lidt for Susanne, Birgitte og Hanne, og Tove og Anne, og Lissi og Kiss. Så har Brøsten altså lige fået spist mad, fået en lur. Vi har været lidt i poolen. Og nu ligger vi. Hej. En militær beerpong. Part 1. Vi lige kommet til Kyberen, og den her bong her, den er ikke blevet taget i brug endnu. Den er helt ny. Den er helt fresh. Vi følger boblen.
Det er indvielse part 2 af den ølbong. Det skal igennem hele huset, så... Ja, der er ikke så meget at gøre. Og the bubble. And down with it goes. Så mangler vi kun Milo og Ludor og Baby. Indvielse af ølbong part 4. Ja, tak. Indvielse af ølbong part 5. Ja, part 5. Ja, kom. Indvielse af ølbong part 6. Dagen derpå. Mand. Fordi vi var stive i går. For vi var rigtig stive i går. Det var jo ikke meningen. Drenge. Er I vågne? Der lugter af bræk herinde. Koldt herinde. Der er alvorligt koldt. Har I ligget 16 grader? Nej, fordi jeg har fucking tørt det op. Har du det? Hvad brækkede du det? Det er dig, der knækker dig helt vildt. Så der brækker dig helt nat. Bro, kan du ikke huske noget? Sin mor siger, fucking med mig. Nej, jeg fucker ikke med dig. Du faldt om 4 gange inde på Anaka Street. Og folk kom ind og spurgte sådan, du er okay, jeg sidder der. Og mig og Mille, vi bare der nærmest halvt. Hvad tid? Det er sådan noget klokken 1. Ja. God video er der her. Ja, vi har mange. Jeg kan huske noget. Jeg kan huske, at jeg kan huske alting, indtil vi kommer til takting. Og så kan du ikke huske mere. Godmorgen, boys. De ser friske ud, må jeg sige. Jo, de har. Hvad tid var I hjemme? 4-5. Hvorfor er der bare spawnet en fucking val? Både her og her. Nej, det kan vi ikke. Så rykker vi hele fodboldholdet. Ja, napper dag 2, dag 1 lå vi nærmest. Så du det der? Nej, vi skal Jeg skal også hjem og oplade sådan noget. Jeg skal også lige hjem og komme i. Jeg kommer her og lugte lidt og hygge. Jeg er nødt til det. Jeg kommer ned i pølsestemning. Napper dag 2, hva'? Pølsestemning. Dag 2, bro. Det er på dem. Udover, tror jeg. Så skal vi ikke købe den en af sidste dagene så? Fordi altså, skal vi have den rundt med det her nu? Det er meningen, at vi skal have den. Vi skal have den på i byen jo. Ja, jeg køber den her. Jeg køber også den her. Har I tænkt jer at gå med den hernede? Ja. Tag den på i nat. Ja, så. Må jeg tage den på? Må jeg også tage den på. Nilo tænker jeg, så skulle jeg tage en salat. Så er vi ramt. Fordi jeg gider simpelthen ikke at sidde og spise fucking kebab i den duer med det der med lort, sådan der bøger. Hvad siger I andre her? Det er en frisk salat. En salat. Der er også sandwich. Det var det bedste, jeg elsker mig. Jeg må sige, man kan godt se, at vi bare har siddet der. Jeg kan så se det. Er det sved, det der? Eller vand? Prøv at mærke min røv. Prøv lige mærke min røv. Hvad? Det er helt med. Prøv mærke min røv. Nej, jeg kan ikke mærke. Jeg er helt fugtig, jo. Hej så alle sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag, der skal... Du kan sgu lige over og slukke den der. Hvorfor? Nej, det er fint. Ej, stop. Lukas, sluk den. Lukas! Ja, så sammen gå og sluk den. Det er klamt at gå her. Jeg går hjem ud. Er det den her? Er det stoppet? Den er stoppet. Var der ikke i morgen? Ja, det der. Det gør det altså. Prøv at se. En, der blev et op af myg. Jeg vil spise. Overvej at få en sutter under vandet. Milo. Kan man egentlig godt give en sutter under vandet? Vi er alle sammen på dig, og det bliver en af gangen. Man går hen til kameraet. Ja!
rock your body.